Hvordan du kommer ind? Døren var åben. Nej. Jo. Nej. Jo, for jeg er lige gået ind. Nej. Hvem er du? Det er mig, der er Emma, den nye akutvagt. Værelsen sagde, at jeg skulle møde klokken 8. Mm. Jeg vil hellere tage en runde. Du skal altså have den her på dig. De er begyndt at lukke ned for lyset kl. 23 for at spare. Du kan ikke pludselig stå i mørket uden den her. Nu tager vi lige elevatoren ned til helvede. Nogle gange kommer de også op dernede fra. Så blinker den røde lampe. Ja, det begynder at stinke hernede. Men normalt er det jo heller ikke her, du er. Men nu kigger vi lige for sjov. Den der dør, det er noget fuckpis, der er dernede. Der går du ikke ned, medmindre du vil have et hjertestop. Så skal vi hellere tage et kig heroppe i obduktionen. Nogle gange, der ligger der rester. Var der egentlig ikke noget med en sol? Godt mærke det, ikke? Hvad? Stemningen. En ond stemning, ikke? Ligesom Tjernobyl. Hvis man bliver for længe, så rådner man op indenfra. Var der ikke noget med en psykopat og en nattevagt herinde for mange år siden? En nattevagt og hans kæreste? Har du hørt det? Hva? Så nogle artikler. Noget med en kommissær, der var psykopat. Ja, det kan man godt kalde ham. Skalperede sine ofre. Knæppede dem bagefter. Du mener, at han... Det skrev de jo ikke noget om. Fuck, sygt, crazy, pervert shit. Og hvad så med nattevagten? Ja, idioten havde jo taget sin kæreste med. Psykopaten knæppede den. Den der dør fører faktisk hen til det gamle obduktionsrum. Det var der, det hele skete. Bruger man ikke mere. Den gamle nattevagt sagde, at det spøgte. Så hvis man går derind, så kan man høre tøsen skrige. Men han var også syg i hovedet.